Hej YouTube. I dag vil jeg gerne vise jer, hvordan I downloader Too Many Items til Minecraft. I åbner jeres internetbrowser. Så går I ind på Google og søger Minecraft Too Many Items. Så skal I sørge for at gå ind på den, hvor der står www.minecraftforum.net/viewtopic, og så står der det der POP og nogle tal. Jeg skal nok putte et link i description. Så ruller I ned. Så står der download til beta 1.6.4. Den skal ikke tage. I skal tage den, hvor der står no add på. Så åbner I den. Så lukker I internettet. Fail. Lukker I internettet. Sådan der. Så går I ind, og så søger I %add data enter. Så går I ind i .minecraft bin minecraft.jar-filen. Åbn med WinRAR eller 7-zip, det er det samme, så det virker med begge. Så behøver du ikke den her. Så tager du dine Too Many Items, og så dem her, dem tager du sådan her. Du kan kopiere dem, eller så kan du bare drag and drop, sådan der. Okay. Så har du sådan set bare modden nu. Det var ikke så svært, men for at den skal virke, skal du slette denne meta-inf mappe. Så trykker du slet filer. Ja. Og så er den slettet. Så virker din mod. Så går du bare ind i Minecraft. Så laver vi en world. Jeg sletter min Minecraft mappe i dag, fordi det synes jeg havde for mange mods, der ikke sådan var helt sådan gode. Og ja, så er man inde, men det lægger lidt sådan. Ja. Så når du går ind i så kan du tage alle de her ting, se. Fedt, ikke? Så kan du lige gå herned, trash, den der, trash, den der, trash. Så kan du også tage dem, og så bare give dig mega mange af den samme item. Så er det jo ikke så svært at bygge noget. Se. Det virker endda. Jeg håber den her video hjalp jer, og hvis den gjorde, så vær velkommen til at skrive en kommentar ned i kommentarboksen, eller så thumbs up. Ja, undskyld, mit engelsk er lidt dårligt. Nå, det var det for denne gang. Farvel.